alaikum. Salam. Sig, hvad er ligheden mellem en... We are marching side by side. På torsdag der starter træningen på Protese. Tillykke. Jeg kunne også vise dig et par øvelser, hvis der er. Gymnastiklærer eller hvad? Balletdanser. Balletdanser skal du ikke tatoveret. Så kan du alle mulige syge ting med din krop. Får du billeder i hovedet? Vil du vise mig noget en dag? Hvad? Ballet. Ja. Hvis du kommer i stolen, så får du et godt sted at sidde. Hvor gående? Hej. Give me hope, give me strength. Der var ikke en skid, der troede på, at jeg ville kunne komme til at gå igen, vel? Where it went, I've been tired, searching up Jeg gider at være sammen med en krøbling. to someone else. Din lår, din knæ, din fødder.